Det var ikke meningen, men jeg mødte Kisuan på Ome TV. Jeg skal konfrontere ham, Kisuan. Med hvad? Fordi den første person til at lave et backflip på jorden vinder 50 kroner. Du får 50 kroner, hvis du kan lave et backflip på jorden. Det tror jeg ikke lige. Jeg kan ikke engang komme halvvejs rundt. Det kan jeg ikke. Der brækker jeg nok. Jeg giver 50 kroner, hvis du kan lave et backflip på jorden. Men det kan jeg ikke. Klar, hvor meget det her er. Det er min børneopsparing plus 50 kroner. Umuligt, bro. Det kan jeg ikke. Vi laver et backflip på jorden for 50 kroner. Det kan jeg ikke. Jeg kan lave på trampolin. Har du en trampolin lige nu? Nej. Efter 20 minutter uden held og stadig ingen Kisuan, fandt jeg dog en dude, som der var sindssygt til klaver. Du kan vinde 50 kroner, hvis du laver et backflip på jorden lige nu. Det kan jeg ikke. Kan du noget på keyboard? Det kan jeg. Du er god. Thank you. Du kan vinde 50 kroner. Okay. Hvis du kan lave et backflip på jorden lige nu. Nej. Det værste er, at jeg har gjort det før. Problemet er, det kan, at hver gang jeg lander, så hvis jeg ikke lander, så brækker jeg ryggen på det her gulv. Det kan vi ikke have, for det betaler jeg ikke for. Men efter alt for lang tid og virkelig, virkelig mange skip, så fandt jeg endelig en dreng, som faktisk var klar på at tage min udfordring op. Du kan vinde 50 kroner, hvis du laver et backflip på jorden lige nu. Snilt. Men gør du det faktisk? Ja. Okay. Jeg kommer nok til at dø, hver gang jeg gør det herfra, for jeg dør jeg. Ja, ja. Hvis du kan gøre det, så ja. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Det her, det var cirka efter 3 kvarter, og som I nok kan se, så gik det rimelig sådan af helvedes til. Men heldigvis var det også her, jeg indså en meget, meget, meget stor mulighed. Er du også herinde for at finde Benjamin og Kisuan, eller hvad? Er de herinde lige nu? Ja, alle er bare herinde for at finde dem. Men seriøst? Men det skal jeg også gøre så. Og her begyndte jeg min søgen. Kisuan, han er lige nu live inde på TikTok, hvor han livestreamer inde for Omi TV, og jeg vil prøve at finde ham og konfrontere ham. Er der Kisuan? Nej. Er du Kisuan? Ja! Er I Kisuan? Nej. Er du Kisuan? Ja! Kisuan! Jeg leder også efter Kisuan. Jeg kan ikke finde ham. Heller ikke mig, mand. Ved du hvad den mand har gjort ved mig? Hvad? Han Nej. Okay, jeg kan se, at der er 400, der ser med lige nu. Så hvis jeg kommer med på livestreamen, så kommer jeg til at være for åben skærm. Jeg skal virkelig ikke få det her op. Det er dig fra TikTok. Er I Kisuan? Hallo, hvem er Kisuan? Han har brugt meget lang tid på at lave den her video, så husk at subscribe, så han kan få flere subscribers til Monko TV. Er I færdige? Men pludselig, mens jeg fredeligt stod og filmede en TikTok, så skete der noget fuldstændigt sindssygt. Jo, hvad så? Kisuan! Hvad hedder du? Kisuan, jeg hedder Vilas. Vilas, hvor er du fra i landet? Jeg er fra Sjælland. Du er mit idol. Idol lige frem. Jeg mener det. Hvad, Sjælland, hvilken by? Tæt på Jeg kan ikke lide det, for jeg filmer lige nu, så det vil være lidt okay, okay. Du streamer, eller hvad? Nej, jeg filmer en YouTube-video. Nå, hvad skal YouTube-videoen handle om? Er det bare, at du på mig? Ja, men jeg kan mærke, at den tager en lille drejning nu, når jeg møder dig. Jeg skal konfrontere dig, Kisuan. Med hvad? Det bliver meget... Det bliver dybt nu. Ja, kom med, kom med. Nu skal de have en breather. Ikke alt for lang tid, bro. Nej, okay, skynder mig. Jeg har et spørgsmål. Ja, hvad er det? Du fulgte mig på Instagram et par måneder siden, og jeg kan mærke, jeg kiggede et par timer senere, hvem der fulgte mig, og det gjorde du ikke længere. Er du sikker på, at jeg fulgte dig? Ja, jeg er 100% sikker, og du havde unfollowet mig. Jeg har gået igennem alle stadierne af depression. Nå, okay, bare du kan bare skrive til mig en DM, så skal jeg nok følge dig. Mener du det? Ja, jeg mener det. Desværre. Du har alt min respekt. Selvfølgelig, kun kærlighed, bror. Hyg dig. God dag. Ja, god dag. Okay, nu har jeg lige skrevet til Kisuan på Instagram, og så tænker jeg, at senere i videoen, så ser jeg lige, om han har svaret mig, og om han følger mig tilbage igen. Jeg opdaterer, når videoen er færdig. Mens det var, jeg ventede på et svar, så havde jeg jo stadigvæk en mission at klare. I kan vinde 50 kroner, hvis I kan lave et backflip på jorden lige nu. Kan du det, Ali? Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg har faktisk subscribe. Vent, kan jeg gøre noget andet måske? Vi kan spille musik. Hvad kan I spille? Ja, alt muligt. Hvad skal vi spille, Ali? Kan du den der? Just the two of us. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castle in the sky. Just the two of us. You and I. For helvede, man, jeg bliver copyright strikket. Det var sindssygt. Kan du lave et backflip? Ja, men ikke her. Og det var på det her tidspunkt, at jeg mødte verdens mest flinkeste og legendariske dreng. Nå, det er dig, Vilas. Det er dig, Tobias. Ja, det var. Lad lige være med at skrive. Fordi jeg synes, det er fedt at snakke med en YouTuber. Det har jeg aldrig gjort. Jamen, det er den heldige dag. Det er det fandme. Kan du fortælle en joke egentlig? Ja, det kan jeg. Hvad så er det en skilt til den anden skilt? Er du gift? Nej, jeg er skilt. Tobias, du er en klassisk joker. Det var sgu sjovt. Tak for joken. Nej, prøv at høre her. Hvorfor græd æblet og æblet og bananen? Det ved jeg ikke, Tobias. Fordi pæren, den var gået.
Endnu en klassiker. Ved du hvad, den sætter du ud på YouTube. Det gør du. Jeg tror, hvis jeg lægger det her ud på YouTube, så tror jeg, alle går ned i kommentarfeltet og skriver, Tobias er en legende. Det tænker jeg også. Og ved du hvad, jeg skal se den som den allerførste. Aftale, aftale. Men altså, jeg skal altså videre. Jeg skal finde nogen, der kan lave et backflip. Så jeg er nødt til at gå. Ja, men vi ses. Ses. Den her dude, han påstår, han kan løse en Rubik's Cube på under 1 minut. Go! Ja, fuck. Hvad er der i baggrunden? Det er bare Elias. Det er ikke lige verdens bedste cube, den her, men nu får vi. Ej, det er altså sygt. Du ender snart. Kom så. Åh, jeg har ingen idé om, hvor lang tid der gik, men det er fandme sygt. Ej, det gik jeg heller ikke. Tak fordi I var med. Og endelig fandt jeg en dreng, som der 100% rigtigt, no joke, sagde han faktisk kunne lave et backflip på jorden. I har muligheden for at vinde 50 kroner, hvis bare I laver et backflip på jorden. Okay. Jeg skulle ikke give 2 gange. Nej. Jeg skulle ikke give 2 gange. Kan du det? Ja, for helvede. Hvad mener du helt seriøst? Jamen, 100%. 100%? 100%. Lægger du det på YouTube? Det gør jeg nok, hvis du kan gøre det, ja. Eller du troller mig lidt. Nej. Overhovedet ikke. Men kan du ikke bare stille den ned? Kan jeg ikke holde den sådan? Det kan du også godt. Du skal ikke komme til skade eller et eller andet. Det gider jeg ikke. Er du klar? Jeg er klar. Jeg har så stille. Sådan! Let's go! Okay, jeg skal bare lige. Jeg kan også lave at rappe back, at rappe front, at rappe sådan noget. Okay, 50 kroner her. Hov! Sådan. 50 kroner! Det er nu over en uge siden, at jeg skrev til Kisuren ind på Instagram, at jeg nu går ind og tjekker, om han har svaret mig, og om han har fulgt mig tilbage igen. Det er altså den ultimative loyalitetstest. Er han en mand af sine ord, eller har han ignoreret mig for hårdt? Det har han... Ja, det har han faktisk. Jeg ved ikke lige, hvad der er gået galt her. Jeg går ud fra, at han har været logget ud af Instagram de sidste 7, 8, 9, 10 dage. Mens vi venter på Kisuans modsvar, så tænker jeg, at du burde overveje at subscribe for nogle flere videoer, og så se den video, der kommer op på skærmen lige nu, eller du bliver flækket med en wishpakke.